Stefan synes, det er rigtig sjovt. Ja, du går og lover hele tiden. Gå der ordentligt. Ej, du ikke. Ah, lille lovepige. Lille lovepige. Lille lovepige. Du, nej, ej. Du skal da ikke spise. Ej, hvor er de blevet store. Fryser du nu, hva' tjep? Jeg tror, han fryser. Do it. Take it. Og det er godt, du ligger sammen og pænser vi med. Der er jo en lille.
Oh, silly Blitz. Put. Hvad laver du, Vars Martin? Hvad laver I? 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 Hvad laver I?